para despegar. Se necesita gran potencia para el despegue. Prepárense para despegar. Se necesita gran... For nu skal jeg passe godt på mig. Nu rejser jeg afsted og får det hele med, for jeg er et festligt dyr, der vil have mere fest. Jeg bliver det store hit, langt væk fra ørken sand, hvor vinden blæser blidt hen over flodens vand. Så skal jeg snorke i min hængekøj og bare ligge brak, meget langt fra mørke tunneler og mit kravsjak. Jeg skal endelig have et drømmeliv, jeg selv har valgt. Nu får jeg alt. Nu får jeg alt. En gang var jeg ham, der rendte sin vej, men nu vil jeg have fred og ro. En gang kunne jeg ende som Desmond Style, men nu er min status ikke så quo. Farvel til slid. Det er hyen.